Hej og velkommen til endnu en video her på Michaels Verden. Og min tidligere video, der var det jo så, at jeg fortalte, at mit headset, det mikrofonen i headsetet, den var gået i udu. Men så efter videoen var uploadet, det kom jeg jo til at tænke på, for hulen der Michael sagde til mig selv, jeg har jo mit webcam, som jo egentlig også har en mikrofon, som også sagtens kan bruges. Så det er den, jeg har brugt her, en Logitech C325 webcam, eller sådan noget der. Og det er så det, jeg prøver at optage det her gameplay her med. Og grunden til, at jeg har lavet det her gameplay, det er så fordi, at den her Alpha Protocol har jeg fået af en ven, som jeg har på Steam, der hedder Kogan, C-O-G-A-N. Og det siger jeg også rigtig mange tak for, at han har givet mig det her spil. Så som du kan se, så står det Resume Game. Det er fordi, jeg har forsøgt at lave 3 gameplays. Indtil jeg fandt ud af, at jeg lige måtte tjekke mikrofonen, for jeg synes, det var træt, at der ikke kom noget lyd ind. Så, men hvad fanden, altså ting har jo en vis levetid, og det må jeg simpelthen bare acceptere. Okay, man kan sige, for 500 kroner får man ikke alverden. Okay, det har været skidt godt, man selv til at virke, men så må jeg prøve at se, om jeg ikke kan købe mig en snowball nu her til den første via den der Skype-shoppen der. Fordi at, det håber jeg i hvert fald, det kunne i hvert fald være meget godt. Så jeg tror bare, vi tager et new game her engang, og vi tager selvfølgelig Easy. Og jeg spiller med mus og tastatur nu, for jeg har ikke lige gået så meget ind i at sætte controller til endnu. Så vi tager bare Soldier. Select, og der er vist ikke så meget, vi kan gøre her. Marcel Lars. Nå, der kan jeg sgu lige være sætte nogle stykker. Jamen, så skal jeg skille det helt op der. Okay, kan jeg selv? Toughness. Nå, jeg kan så bare kun vælge en. Jamen, så tager jeg helt klart den der. Det skal så bare være det. Så Marcel Lars, han skal da helt klart kunne smadre folk. Commit changes. Yes, yes, det gør vi bare. Og alt det her med det her cutscene her, det tror jeg bare, vi hopper lidt elefant henover. Hvis vi kan det. Ah, det lader det ikke rigtigt til, vi lige kan. Men gør det lige så snart, vi kan. Hold nu op, kom nu. Hvorfor skal jeg tvinges til at se det der? Nu kunne jeg måske. Ja, yes, fint. Sådan der. Fordi det er en grund til at komme igennem alt det der med det der. For det ser jeg nok mange andre, som har uploadet på nettet. Så det er jo ikke rigtig nogen grund til, at jeg skal spille din tid med. Men nu. It's alive! It moves! Ja, hvis du flår et drop ud på den måde, uden at du har blod på din arm, så er det Sarko mellem med Siren Batman. For alle, der ved, der har prøvet at få et drop ind, det er ikke noget, man bare lige flår ud. Jeg kan bevæge mig. Hold da op. Okay, jeg er bare sejren Batman. Og skal jeg lige pikke telefonen op. Yes. Good. Hi, beauty. I wasn't sure how long you'd be under. Vi tager os tilbage. Those tranquilizers wore off fast. Jeg er ikke på forskellen på det. You're locked in our medical bay. And when the guards find out you've regained consciousness, they'll put you under again. Don't want that. Any reason why you're helping me? Oh, yeah. Let's just say I'm not a fan of the indoctrination procedure here. All the more reason to leave, then. And how do you propose to do that? You're locked in. There's a guard outside. Eventually, he's going to come check on you. And when he does... Why wait? Set off an alarm. Let him know I'm awake. What? That'll bring him running. Saves me the trouble of hunting him down. Yeah, lige præcis. Activating the alarm now. Hope you know what you're doing. Guess Sleeping Beauty's had enough. That you, Mike? You just hold on. I'm sending some guards to tuck you back in. Yeah, det er ganske fint. Bare kom ind med dig. Det kan man vist kalde en ambush. Skal vi se. Break door open og open door. Hvad tror du selv?
Åbner døren der for pussies. You need to shut off the alarm. The panel's on the wall. Do a bypass on it. Okay. Det var sådan noget, man kunne finde de der Sofus-magasiner. Yes, yes, fint nok. Jamen, så er det meget nemt. Ej. Se mig engang. Jeg hader de her fucking quick times, halløj her. They probably have a guard in the lobby. Har de det? Interesting. Oh, what side, man! For sejt er lige det fra en skala til. Oh fuck! Hvad er det sejt? It's on.